Jamen, det giver mig noget stolthed til mit håndværk. Jeg bestræber mig på at lave den, så den er i orden hver gang. Så godt som muligt. Helst lidt bedre end sidst. Det traditionelle ved den her stol, det er fasongerne i armene, posefiderne i ryggen og det der hele tiden med at forme i hånden. Altså, den skal være jævn. Altså, den skal ikke være knoldet og bulet. Den skal være glat, jævn. Og det kan jeg ikke måle mig til. Altså, det skal jeg kunne mærke i mine hænder. Og sådan, når man har lavet nogle stykker, så kan man mærke det i hænderne. Altså, vi kan ikke måle det eller veje det, eller vi skal kunne mærke det i hænderne, om det er sådan, det skal være. Det er jo et utroligt smukt stil. Det er jo en fornøjelse at stå og lave. Det er stærkt, og det kan holde, og man sidder godt, og det er gennemtænkt. Jamen, så er det jo en større fornøjelse at lave. Det er det. Jamen, det jeg kan lide, det er at lave det hele. Hele stolen. Jeg får stellet, og så får jeg lov til at lave hele stolen færdig. Jeg klipper og syr og sætter det hele på, og jeg laver hele stolen. Jeg har ansvaret for den. Det kan jeg. Jeg kan ikke holde ud og gå på kompromis. Det der med at få lov til at lave det, som det skal være, det elsker jeg. Ja, det giver mig jo noget faglig stolthed. Det gør det. Når jeg har lavet en stol færdig, så står jeg og kigger på den meget grundigt for at se, om der var noget, der skulle have været en lille smule anderledes. Og så når jeg har gjort det, så sætter jeg mig lidt i den, så jeg giver mig lige lov til at sidde i den i 2 minutters tid. Og så afleverer jeg den. Og indtil jeg er færdig med sådan en bamse, så føler jeg, at det er min stol.